Velkommen til Wine Factory. Vi sidder her, Rasmus og jeg, endnu en gang. Hyggeligt selskab. Det synes jeg også. Ja. Og vi har to venner med, som der gør selskab endnu hyggeligere, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Fordi i dag så skal vi smage toppen af poppen. Vi skal smage Bulgari, et lille område i Toscana, ude til Vestkysten. Vestkysten, ja. Ja. Rigtig, rigtig kult område, kan man godt sige, det går hen og blive. Ja, det må man sige. Og det, vi skal smage, det er faktisk nærmest begynderen af det hele, grundlæggeren af det hele. Mr. Sassikaya. Mr. Sassikaya. Og en rigtig, rigtig lækker udfordrer til grundlæggeren. En af de rigtig store kultproducenter også. Onalaya. Det er det, vi skal beskæftige os med i dag. Og Morten, jeg ved, du ved rigtig meget om Sassikaya. Du ved rigtig meget om Bulgari. Så ja, jeg er bare klog generelt. Kort situation, ja, til Bulgari og Sassikaya. Jamen altså, Bulgari, den her lille bitte DVC-område her, hvor de laver nogle specielle vine, som udskiller sig lidt fra resten af Toscana og resten af Italien, fordi de bruger de her Bordeaux-sorter. Bordeaux-sorter, ja, Cabernet Sauvignon, Malot, Syrah, Petit Verdot, Cabernet Franc, altså meget, meget internationale sorter. Sassikaya, hvis vi starter med dem et eller andet sted, jamen, altså, det er en sjov flaske, fordi det er jo den, der startede det hele med det her super Toscana-aspekt. Mange tror, det er Tinanello, der startede, men det er egentlig Sassikaya, der startede det faktisk. Og det gjorde de, ham her, Marchese Inchisa della Prochetta, han startede det, forfærdelig navn. Men han startede det i start 60'erne, hvor han plantede nogle cabernetsorter for sjov op på en skrænt, og det gik han og drak sådan lidt for sig selv, så med vennerne på terrassen og hyggede sig lidt. Det lyder sgu hyggeligt. Det gjorde rigtig dejligt, ikke? Men på et tidspunkt, 68-69, der vil han gerne have det på markedet, og han synes sgu ikke, det var rimelig god vin. Han kunne se noget potentiale i det. Så han bedte Piero Antinori om det, ham lederen af Antinori. Det er et af Italiens største vinindustrier overhovedet, vi har været inde på det i flere afsnit også. Og han beder ham om hjælp, de har en enolog, der hedder Giacomo Tarquis, som kommer hen og hjælper. Det er også ham, der står blandt andet bag Solaia til Nanello. Ja. Og han hjælper dem, og det bliver en kæmpe succes. Den slår en blindesmagning i London i 78, som er det hus, 76-78. Den slår nogle kæmpe bordeauxer. Og bliver derved verdenskendt stort set, ikke? Altså, at der er noget italiensk. Det er jo altid det her med, at italiensk vin, eller italiensk vin, amerikansk vin, skal op mod Bordeaux. Ikke? Og så forsøger vi at slå dem. Og nu Bordeaux er altid referencepunktet, og det her det er Italiens udfordring til det Bordeaux, ikke? Yes, også fordi, at de bruger præcis de samme druer. Det er drueformen her, og vi skal hoppe over til nummer 4. Fantastisk overgang. Fantastisk overgang, ja. Og så er her i Sassikayaen, der har den her meget karakteristiske kulte flaske med stjernen her, ikke? Så er det 85% Cabernet Sauvignon og 15% Cabernet Franc. Ja. Så det er altså 100% Bordeaux-druer. Det er det, og det er 100% Cabernet-druer. Det er også meget sjovt fakt. Ja. Men lad os kaste os over det her. Lad os kaste os en lille smule over det, synes jeg. Sassikaya 2004. Sassikaya. Kult vin uden lige. Og prismæssigt her ligger vi et sted mellem 500-600 kroner og 1000 kroner efter overgangen. Ja, alt efter overgangen. Så det er en af de tunge drenge i klassen, kan man sige. Nogle vil sige, at årgang 85 er en af verdens bedste vin overhovedet. Det var noget helt spektakulært. Det har vi desværre ikke smagt. Hvis du har den liggende, så kan du sende den til os. Eller smage den sammen med os, det er du velkommen til. Men lad os kaste os over det her. Sassikaya 2004. I duften, der får jeg sådan lidt noget urteaspekt. Men det er ikke fordi den ligesom kommer op af glasset. Jeg skal hive den op af glasset, før jeg finder den. Ja. Den er ikke så vildt lige. Den banker ikke deroppe, er det rigtigt? Nej, på ingen måde. En lidt elegant duft, og så lidt en lille smule sådan kernemælks koldskål. En lille smule af det aspekt, det er også, ikke? Sådan lidt syrligt. Urte og det solbær og du har kernemælk, den har jeg ikke så tydeligt, men det er sådan lidt anonyme noter generelt, synes jeg. Det er også underlig gang, ja. Det er det i hvert fald. Men det er ikke fordi det vælter op af glas. Det er ikke fordi du bare sidder og tænker, hold da kæft, jeg bliver banket tilbage i stolen her på nogen måde. Nej, det er det ikke. Det er stille og roligt og altså, ja. Men lad os smage på det. Det synes jeg. Smagen til gengæld lever lidt op i vores duften. Ja, den fylder det hele, ikke? Den fylder munden godt op. Ja, det gør den. Masser af lækker solbær, på den gode måde, ikke? Og med urtet aspekt, der er lidt kaffe, lidt mokke, lidt læder. Nemlig? Rigtig lidt bordeaux-noter, der kommer igen i den. Ja. Men masser af sådan et eller andet
syrligt frugt. Man kan godt mærke, synes jeg, her i vores bog, at vi alle længere syd på. Vi alle længere syd på. Der er mere solmodighed, der er mere frugt over det. Det er der, helt klart. Det vil måske svare til 0,5 Bordeaux eller ikke. 0,3 Bordeaux kunne også være et godt eksempel. 0,3 er måske for varmt. Men... jeg synes, det efter man dør skal lidt hurtigt, det gør det, desværre. Men jeg synes, det er helt godt glasvin. Altså, det er lækkert glasvin, det er solidt glasvin. Og pointen ligger i slut 80'erne. 89 point, jeg går op og giver dem. 89, 88, jeg vil gerne, jeg synes, at navnet Sazakaya er det sgu en lille smule skuffende. Lidt skuffende i forhold til, hvad man fælder er. Det synes jeg helt klart, det er. Altså igen, det er den, der startede det hele, det er den, der gjorde det hele, den har vundet så meget, og fået så meget omtale. Det skal gøres bedre. Det skal det helt sikkert. Vinen smager fantastisk godt. Det gør den. Men uden at være fantastisk. Jamen, altså den smager godt. Hvad skal den være? Men den mangler noget. Der mangler noget personlighed over den. Der mangler noget, hvor jeg siger, det der med at vælge tilbage i stolen, sidder med det og siger, det kan jeg filosofere over. Nemlig. Det mangler i den. Det gør også. Det gør også. Det synes jeg, jeg synes, han dør for hurtigt. Ja. Og lidt for anonym i næsen til det. Det synes jeg også. Lad os kan stå den næste smag i dag. Åh, Nalaya. Og Nalaya. En af de andre. Tunge drenge glas. Tunge drenge, ja. Den her er igen lavet på Cabernet Sauvignon. 60%, 25% Merlot, 12% Cabernet Franc og 3% Petit Verdot. Så godt blindt af hele smagekassen. Det er gang i det her. I Bordeaux, ja. Igen 0,4 og den leger. Igen kan vi bemærke sådan, man prøver lige Bordeaux. Man har sat sådan en lille stop her på etiketten. Det er en hus, han har. Du kunne næsten lidt til den om Bordeaux-hylden. Kunne man sagtens. Hvad er den her sådan lidt udskilt, ikke? Branding, må man sige. Det her er gjort til fulde. Men indtil flaske, jeg glæder mig rigtig meget til at smage, og når jeg har kun smagt anden vin fra dem indtil nu, som jeg synes er fantastisk godt. Det var godt, det var rigtig stort. Nu skal jeg så smage Tom & Poppen fra deres hus, og når Leia. Jeg skal altså over det. Duften her, der får jeg meget mere. Lige med det samme. Op af glasset. Mm-hmm. Op i næsen på mig. Bedre harmonisk duft. Bedre harmonisk med masser af solbær. Ja, meget solbær. Virkelig meget solbær over det. Igen lidt urte, lidt læder, lidt meget frisk kaffe, med masser af solbær, masser af bær stadig i den. Det er som om, det stadig mangler at dæmpe lidt af det solbær, men jeg er stadig lidt ung i det. Ja. Altså igen 0,4, vi har sagt, altså gemmerne, virkelig gemmerne overgang, som kan klare nogle år. Ja, det er top, og det er noget, som jeg allerede drikker nu, det er nærmest for ungt. Det er for ungt, det kan sagtens ligge til 10-15-20 år nu. Hvis man er heldig med at lege, kan vi godt komme derovre omkring, så bliver det også rigtig sjovt, ikke? Jeg kan ikke vente mere, end at smage på det. Nej, men godt. Krydderne, peber. Det her, det er noget, hvor jeg tænker, det er god vin. Det er hamrende god vin, ja. Det smager. Det er virkelig godt. Det er rigtig godt, ja. Virkelig god harmoni mellem de her frugt, solbær aspekter, som hedder i duften. God syre, god harmoni. Tannin. Og masser af klassiske bordeauxer. Altså noget læder, noget kaffe, noget jord over det. Så der bare giver sådan en god harmoni, når det hele bliver blandet godt sammen. Ja. Og så stadig utroligt ungt. Det er ret godt, ja. Primært så ligger jeg klart over Sazakaya her. Ja, helt klart. Der er vi oppe i 90'erne, vi er 94'erne, vi er 94'erne. Jamen 94'erne vil jeg gerne gå op det igen. Det er rigtig, rigtig godt. Det er rigtig godt stykket sammen. Rigtig mange noter, forskellige noter. De kan noget forskelligt alle sammen. Den her er bare godt sådan eftersmagen god. Det er bare godt. Det er skide godt. Tidligere har Weinschichter givet det her 97 over pakke 95, så højt vil jeg dog ikke gå. Nej, altså vi stopper i hvert fald 94. 94 giver vi den. Så er det heller ikke vildere. Nej, fordi jeg synes, der mangler stadig nogle aspekter i det. Der mangler en lille smule, og nogle dimensioner i det. Grundet den der meget... Og det tror jeg skal have noget alder, og så kommer det måske op, vil jeg håbe på. Bærene skal stille lidt af, så det andet kan få plads, fordi man skal lige abstrahere for solbærene, for at man får rigtig plads til det andet. Men to rigtig, rigtig, rigtig store vine i dagens afsnit. Og to vine, som ønsker at ofre det. Gå ud og prøve det en dag, hvor jeg siger, at vi skal prøve noget virkelig stor vin. 1000 kroner for den her, og en 600 kroner for den her. Det er virkelig tungt der er en klasse, vi er med at gøre her. Det er det. Helt klart. Så skal vi sige skål. Tak fordi I så med. Det synes jeg. Tak for den gang. Det var et fantastisk hyggeligt afsnit at lave. Det synes jeg også. Dej. Ha' det godt.